Hej, Anna fra Smartplan her. Vi har lavet en større opdatering af vores feriekontofunktion for at gøre det nemmere for dig at holde styr på dine medarbejderes ferie. Og jeg vil gerne vise dig, hvordan det fungerer. Du kan finde feriekontoens indstillinger ved at gå ind i indstillinger, Smartplan indstillinger og ferie og fravær. For at aktivere feriekontoen skal du sætte et flueben her ved feriekonto. Og hernede under er der sådan nogle indstillinger, som du skal tage stilling til. Her vælger du startdato for ferieåret. Jeg vælger den 1. september. Og her kan du vælge, hvor lang tid optjent ferie skal være gyldig. Og her har jeg indtastet 16 måneder fra start af ferieåret. Her vælger du, hvilken fraværstype skal påvirke feriekontoen. Og jeg vælger ferie. Og i det næste skridt kan du vælge, om der er nogle dage, der skal udelukkes for at registrere ferie. For eksempel om booket ferie på helligdage skal tælles med, så kan du vælge nej eller ja her. Her kan du vælge, hvis der er nogle ugedage, der ikke tæller med, for eksempel lørdag, søndag. Her skal du indtaste, hvor mange feriedage medarbejderen optjener om året, for eksempel 25 dage om året. Og her kan du vælge imellem månedlig optjening af feriedage eller fast årlig optjening af feriedage. Hvis du vælger månedlig optjening af feriedage, så betyder det, at medarbejderen vil løbende optjene 2,08 dage om måneden, hvis du har indtastet 25 dage om året her. Og hvis du vælger fast årlig optjening af feriedage, så betyder det, at medarbejderen får alle 25 dage til rådighed i starten af ferieåret. Her kan jeg vælge, om det skal være muligt at overføre ferie til næste ferieår, og som indtaste her, hvis det skal være et maksimum antal af overførte dage. Du kan også holde øje med feriefridage i Smartplan. Så kan du sætte et flueben her ved personlige dage eller feriefridage. Du kan indtaste, hvor mange feriefridage medarbejderen skal have om året, og vælge type. Jeg vælger feriefridage. Hvis der er nogle medarbejdere, som skal optjene ferie på en anden måde, end som du har indstillet heroppe, så kan du klikke her på opsæt individuelle medarbejderregler, og så justere de oplysninger, der skal justeres i, og så bare gem. Og bagefter skal du så klikke her på gem indstillinger. Hernede under kan du se, at Anita har nogle regler, der afviger. Og her kan jeg læse, at medarbejderen kan mangle optjening i første ferieperiode. Og det betyder, at når medarbejderen bliver oprettet som en bruger i Smartplan, så begynder medarbejderen først at optjene ferie efter deres første hele måned i Smartplan. Det betyder, at hvis medarbejderen for eksempel bliver oprettet den 1. januar i Smartplan, så begynder de først at optjene løbende ferie fra den 1. marts. Og det betyder, at det kan være, at jeg er nødt til at gå ind og justere i de dage, som de har til rådighed. Og det gør jeg ved at klikke her, hvor jeg så kan tilføje dage til deres balance. Hvis jeg har brug for at fjerne dage fra deres balance på noget tidspunkt, så kan jeg også bare skrive minus foran tallet her. Og nu vil jeg vise dig, hvordan du kan oprette ferie fra medarbejderen og se, hvor mange dage, der bliver trukket fra feriekontoen. Det gør du ved at gå herop i ferie og fravær. Du vælger en medarbejder- og fraværsperiode. Fraværstype. Jeg vælger ferie, for jeg vil gerne have, at dagene det bliver trukket fra feriekontoen for den her medarbejder. Og her har systemet automatisk regnet ud, at dette fravær gælder som 5
feriedage. Jeg kan manuelt ændre det her tal, hvis det er. Bagefter klikker jeg på se konsekvenser af fravær, og så kan jeg se her, at når det her fravær er blevet oprettet, så har medarbejderen brugt 13 ud af 25 feriedage. Når jeg har oprettet fraværet, så kan jeg se det her fravær både inde på medarbejderens profil, men også her, hvis jeg går ind i feriekontoens indstillinger her, så kan jeg se, at Amanda har nu brugt 13 feriedage, hvor der før stod 8. Og her kan jeg se, hvor mange feriedage hun også har til rådighed, og hendes saldo for feriedage. Jeg kan også klikke her for at kigge på historikken for hendes feriedage. Dette var en gennemgang af feriekontofunktionen i SmartPlan, og som altid, hvis du har nogle spørgsmål, så skriv endelig til os.